Det uddannelsen har givet mig, har været at forvandle den her lille spire, som havde lyst til at lave noget og skabe nyt, til at jeg rent faktisk har værktøjerne til at gå ud og gøre det. Og en tro på, at man sagtens kan, og man har meget at bidrage med. Jeg hedder Marie, og er lige nu ved at afslutte mit speciale projekt inden for interaktionsdesign til Danmarks Tekniske Museum. Og det er et projekt, som er bygget til deres cykeludstilling, og som lidt kom sig af, at jeg har været deroppe med min far et par gange og set, hvor stille de her brugsteknologier de står. Det hele er jo genstande, der har været i brug, men du kan ikke fornemme personerne, der har brugt dem, eller hvordan de har påvirket samfundet, det har været brugt i. Så jeg var lidt nysgerrig på, hvordan man kunne engagere folk mere, både i deres oplevelse på museet, men også fremhæve den her kontekst til de genstande, der er udstillet. Og det, jeg så er kommet frem til, det er det her cykellykkehjul-design, som skal skabe den her lidt legende og samtidig engagerende og samarbejdsorienteret oplevelse på museet, som bruger nogle elementer af live ved at positionere nogle historier om helt almindelige danskere på cykel, sammen med noget lidt mere ekstraordinært, altså nogen, der måske har kørt verden rundt på cykel, for ligesom at skabe det her nutidsbillede af, hvordan danskerne bruger cyklen. Interaktionsdesign er lidt spændende i det, det går ud over skærm. Om det er app eller computer, så synes jeg, når man begynder at tænke på at bruge kroppen og sanserne noget mere, så åbner der sig rigtig mange små aspekter og detaljer i oplevelsen, som kan være enormt interessante både at udforske og skabe, og at det altså helt ultimativt er med til at forme rigtig meget af vores verden. Og sådan i det små og i det, jeg kan være med til at gøre, der kan det måske også gøre en forskel. Jeg tror virkelig, at godt design kan gøre en forskel.